Bilen her, det er jo en sjov historie i sig selv. Jeg møder en ny, må jeg sige, gallerist i Spanien. Og han havde et fint galleri, og det er jo noget, men der skal jo være malerier i et galleri, og det manglede han. Så var det et spørgsmål, om jeg kunne levere nogle malerier. Og det kan man jo ikke sådan bare lige fra den ene dag til den anden. Og så siger han til mig, jamen du kan da i det mindste komme og se galleriet, og det gjorde jeg. Så holder den her bil udenfor, og vi går ind i galleriet og snakker om ting og sager, og han presser mig, at han vil gerne have de her malerier, det kan han ikke få. Så finder jeg ud af, fordi han henter noget ud i den her bil, at det faktisk er hans. Men så sagde jeg til ham, jamen altså, du kan give mig din bil derude, så får du malerierne. Det er fandme i orden, sagde han så. Og så slog han sådan lidt ud med armen, og så tænkte jeg, jamen hvad skal jeg sige nu, fordi det går jo ikke det her. Den kunne jo koste en formue, og hvor mange billeder skulle der til, og så videre. Så det var jo noget værre noget. Han holdt fast i tilbuddet, og jeg var egentlig fascineret og lidt smiret. Og så endte det med, at han fik en hel del malerier, må jeg jo så sige. Men bilen blev min, og malerierne blev hans. Og nu driller han jo mig samtidig sådan her en gang imellem, hvis jeg møder ham en hel del år efter. Så siger han, ja, bilen den bliver jo mindre og mindre værd. Men billederne kan jeg jo have en forhåbning om, de bliver sgu mere værd, Carsten.